Scooby-Doo. Oh, begynder at være lidt kaos heroppe. Jeg tror, jeg er nødt til at komme derned. Eller på en anden måde. De var der! Yes! Den er det vigtigste til at starte med.
Det er kun fordi jeg kender tricks, jeg kan klare mig. Du kan godt tage spanden op, Thomas. Ja, men det begynder at ligne noget.